I dag skal vi lave en lande-challenge. Ukraine. Okay, god. Nej. Pakistan. Nej. Okay. Thailand. Cuba. Nå. Armenien. Skud til AK. Okay, så nu er min tur. Ukraine. Peace to Ukraine. Ja, okay. Argentina. Okay. Armenien. Yes. Nå, okay. Sverige. Pis. Okay. Argentina. Lever. Nej, Det er så meget hårdt. nej. Pakistan. USA. Tak fordi... Okay, tak fordi I så med, og I kan få de her bukser inde på skoleabc.dk. Ses. Au!